Den hacking, jeg har været udsat for, det er for det første tyveri af indhold. Det kan være foto for eksempel. Foto, der er taget på en telefon, og så er det stjålet enten ved, det kunne være ombytning af telefonen, det kan også være, at man går ind ad en bagdør, og så stjæler man billederne, ikke? Det er ikke usædvanligt, fordi der er rigtig mange billeder, som bliver brugt til forskellige formål. Der er både billeder, der bliver brugt til pornografi, altså ulovlig brug af personlige ting, ikke? Og så er der kommercielt misbrug af billeder. Hvis du nu har taget et eller andet super flot billede af en park eller et eller andet, så er det måske, kan man måske bruge det til en bog, postkort, reklame, ikke? Det kommer også lidt an på, hvem man er. Nu er jeg i familie med 2 fotografer, og det gør, at jeg jo så er lidt, altså kvæg dem, så ved jeg lidt om foto. Jeg har også gået på foto-ungdomsskole, ikke? Så mine foto har måske nogle gange, ikke alle foto, men nogle gange er der måske et af kvalitet, ikke? Synopser, altså tekster. Jeg fik både stjålet dengang jeg brugte post, altså postbud, ikke? Men også hvis man skriver en eller anden tekst, et digt eller en synops, så kan det være interessant, ikke? Så er der det her med Alex og Chris Stevenson-sagen. Det researcharbejde, der ligger, det er jo lagt op på nettet. Der kunne godt være nogle krimiforfattere, det kunne også nogle gange være myndigheder, der indhenter oplysninger, eller hvis det er en forfatter, kan bruge nogle oplysninger til at lave en profil i en bog, eller en story, ikke? Så også fordi jeg er kvalificeret, jeg har lavet synopser før, som har været af værdi, ikke? Jeg er måske også på e-mail, hvis man stjæler en e-mail, eller mange e-mails, så er kommunikationen dårlig. Det vil sige, at lad os sige, Amnesty skriver tilbage, eller Justitsministeriet, eller en eller anden med et job, det kunne være inden for film eller heste. Dem, der så skriver tilbage, de får ikke noget svar, fordi e-mailen er stjålet, eller i nogle tilfælde overtager hackeren e-mailen. Det vil sige, nu sidder der så en og svarer på vegne af mig, altså identitetsteori, ikke? Så phishing er tit identitetsteori. Det vil sige, nu har personen kontrol over min e-mail, og måske nogle andre persondata, og kan så være identitetstyv, ikke? Så er der scam, det er lidt i familie med identitetsteori, kan man sige, fordi det er, at hvis jeg ringer op til Justitsministeriet, så får jeg fat i Linda P., der siger, hvad vil du? Men det er ikke Linda P., altså komikeren, det er voice acting, altså hendes stemme er blevet misbrugt. Og så undersøgte jeg lidt, hvad kunne det være for noget, ikke? Finder ud af, at hun har været udsat for kortmisbrug. Og det giver meget god mening, fordi jeg har sikkert nogle kort kvæg det arbejde, jeg har udført, som nogen har taget kontrol over, ikke? Så den anden ting, det er det der med, hvis man hører, nu hører jeg FM-radio. FM-nettet fungerer ikke på samme måde, som det gjorde tidligere. Og i forhold til internet, så kan der godt være en radiokanal, som sådan set er en internetudbyder. Altså for eksempel 24/7-radioen, der blev lukket, den kørte på Facebook med nogle gamle optagelser, ikke? Det vil sige, at du kan godt lave en podcast, som er en radiopodcast, men på nettet. Dem, for eksempel her til morgen, ikke, det var der også i går, en heftig debat omkring velfærd i grisestalde, ikke? Meget sådan ophedet debat, og klokken den er ikke mere end 8 om morgenen, ikke? Det kunne godt være nogen, der havde købt sig ind for enten, kan du lave noget design for eksempel, der er bedre for vores grise? Har du en mening om det, som er kvalificeret, jeg er uddannet landmand, ikke? Eller agent provokatør, kan vi hisse dig lidt op, ikke? På en af de andre kanaler her til morgen, ikke, der er sådan en lidt jovial stemme, der snakker om, at nogle af de ting, hun køber, synes hun ikke har nogen værdi. Altså for eksempel, hvis et køleskab går i stykker, siger hun, så har det ikke nogen værdi. Eller hun skal købe et køleskab, og hun synes, at det er parentes penge ud af vinduet. Jeg er ikke enig, vel?
Men hun hopper så fra køleskab over til, når man skal til tandlæge. Og det kommer til at virke sådan en lille smule børnehaveagtigt at høre på. Begge dele gjorde det, ikke? Fordi at det er relateret til en misforståelse. Ikke? Altså man kan sige, landbrugsdebat 2 dage i træk, det virker unaturligt. Ikke? Og så det her sådan børnehavesprog med tandlæge. Ikke? Altså for det første er det ikke ret interessant at høre, hvad folk, hvordan de opfatter en tandlæge. Altså whatever, ikke? Så man kan sige, at når vi snakker deepfake, så når man laver deepfake, det er, at man laver falske nyheder, eller man genbruger gamle nyheder. Det gør de rigtig meget på mit net og også FM-net, ikke? Gamle nyheder, som er, ikke opdateret, ikke? 13 Hours er en film. Der kan man godt have lavet deepfake news, det vil sige, at de nyhedsudsendelser, der omtaler den såkaldt ægte begivenhed, ikke, med Chris Stevenson, kan godt være voice over. Altså, det ligger på nettet, ikke? Jeg har ikke set det live. Det ligger på nettet, og der kan man sige, at man kan godt sætte nye stemmer henover, så det lyder som om, at det er en ægte nyhed, ikke? Det er det bare ikke, fordi det er en film og en bog. Og det er en forbrydelse, som ikke er foregået i Libyen. Jeg skulle til at sige, at jeg var der selv, ikke? Så man kan sige, fake, det er jo misinformere personer. Det, der hedder psyops, det er, at man laver nogle nyheder, hvor meningen er at flytte folk på et politisk område, for eksempel. Jeg kan sige, hvis jeg bor et sted, hvor der er en bestemt etnicitet eller religion, så vil det være måske psyops i forhold til at flytte den gruppe i nogle holdninger. Mere eller mindre nice, eller hvad man siger, ikke? Psyops, det kan også være deepfake, ikke? At det kan være for eksempel 13 Hours er i virkeligheden en psyops, men det er ikke staten. Det er medierne, der laver en psyops, ikke? Ofte i krig, så er der psyops. Altså fjenden er nogle forfærdelige, nogen de gør det og det og det og det, ikke? Mens vi er nogle dygtige folk, ikke? Det er også sådan lidt for manipulativt, ikke? Man kan sige, at i dag, hvor folk har normal adgang til internettet, der kan de normalt opsøge, passer det, ikke?